Whoa. Okay. Der er altid nogen, der står og går rundt der, hvor jeg nette faktisk helt ærligt. Men... Meget mærkeligt. Hey! Hej Alvin! Du ser anderledes ud. Hvad i alverden er der sket med dig? Er du ledet til en robot? Ja, det er skønt, man kan få gratis de her. Ja, okay. Det ser meget sjovt ud. Og i dag skal vi prøve den her Carnival of Terror, eller Escape the Carnival. Ja. Og det er godt, hvis vi har spillet det her før. Ja, det har vi, men jeg tror ikke, vi har optaget det før, vel? Og jeg har kun prøvet det den ene gang. Du har prøvet det flere gange også. Nå, skal vi se. Ham, han siger noget. Ja. Vi er blevet låst inde i det forladte Carnival. Det hedder det ikke på dansk. Det hedder det forlystelsespark. Jeg så det ikke. Der var noget med en klovn også. Og han siger det ikke. Det er den onde klovn, der gjorde det. Vi skal finde en måde at slippe ud. Nå, skal vi gå ind her? Ja. Og hvad så? Far. Jeg skal gå den her vej. Så det lave. Nope. Ui. Jeg ved, om jeg kan finde ud af det her. Ja, det går da meget godt. Faldt du i? Jo. Nej. Ja. Der er lidt lag. Nemmere godt at hurtigt. Ja, det er nok rigtigt. Der var en ikke ballon. Ikke penge, Rejse. Skal vi derned? Wow! Ja, det er ikke penge. Prøv at se. Jeg snakker om de her balloner hernede. De er ikke penge, Rejse. Nej. Men der er nogle tænder. Eller sådan et eller andet. Rape sagde, at du var et monster. Ja. Og så sagde en, at det var ballongerne. Tusind. Hvad? Jeg skal bare hoppe på ballonger. Det er men altså lidt farligt, det her. Faktisk. Og når vi kommer til portalen, ja, når vi kan se portalen, så er det virkelig svært. Han siger, at det ser ud som om det er en eller anden slags fyrrum. Hurtigt, kom igennem her. Ja. Jeg kan jo godt sige, at det er fejl ud med de der flammer. Nej! Jeg venter lige på dig. Nej, jeg vil ikke købe det. Det ser til, at den her, de vil bare have, at købe min tyr lugter bare til ild. Jeg skal lige gå den rigtige vej. Min tyr lugter til ild. Det er mørkt. Nej. Okay. Jeg skal lige time det lidt. Bare du skal komme så tæt på, du kan. Ja. Ligesom jeg gjorde. Gør to gange. Så. Nu! Yes! Ej! Okay. Jeg vender på det på den anden side, okay? Ja. Og du skal hoppe, når du er klar til at hoppe, okay? Og nu skal du gå. Jeg så du gik igennem ild. Nej, der faldt jeg ned der. Ja. Jamen, det er okay, at du spawner der, ikke? Jo, det er fint. Når du kommer til kloven, så skal du bare hoppe op på hegnet. Ja, det er jo det. Så kloven går ind. Nu kan jeg huske, det var det, jeg ikke kunne finde ud af, da vi spillede det sidst. Så gik du bare op ad trappen. Ja. Er det klart, det? Ja. Du gik op ad trappen. Yay! Checkpoint. Så plønner vi Dennis. Er det Dennis? Og se, klovene henter. Ja, det er Dennis. Altså, er det... Når du er tæt på den der 2D-streg, så skal du hoppe. Hvis du har brug for det. Her laver virkelig meget larm, men de dræber ikke en. Laver de ikke meget larm, de har vi hoppet på? Er det dem, der larmer? Der er i hvert fald et eller andet, der larmer. Ja. Eller er det dem, nej, der... Nej, jeg er faldt det... ned. På den sidste. Hvad er det? Nu finder jeg den rigtige. Ja. Okay. Husk at holde pintesten ned. Der er virkelig mange danskere. Og virkelig mange danskere, at vi laver bare pisjord. Men vi kan få en masse nice.
Det er nemmere, hvis du gør det her. Ja, man skal holde sig ind til sådan tæt ind til røret. Så der ikke er så langt at hoppe. Ja. Fra. Oh, der kom du. Når du faldt måske ned fra. Åh, nej, jeg faldt ned. Ja, du er altså også meget hurtig. Nogle gange er det godt at være hurtig, andre gange er det ikke så godt. Er du kommet derover? Ja, nu er jeg kommet over. Hvor er du henne? Er du nu kan jeg se dig. Det lækker lidt. Så skal man gå på det her. Ja, så meget nemt. Og Kongin sagde på den her, ikke slip W. Det sagde Kongin. Sagde han det? Det sagde Kongin. Jamen, der kom, nu kom, når vi er derovre og kravler op ad siden, og når vi ser døren, når vi åbner døren, så kommer der ingen jumpscare. Det vil jeg bare lige sige. Men så kommer der sådan nogle save. Kommer der nogle save? Er klar? Er klar til at åbne døren? Okay. Hvorfor kan vi save? Hvorfor? Nej. Er det det? Ui, jeg klarede det lige. Så kommer jeg, det godt. Så skal vi op af stigen. Hvor kommer du så hen? Bare lige vent på mig. Jeg kan se stjerner. Jeg skal nok vente på det er her med klovnen. Ja, det. Ja, du skal bare følge efter mig, okay? Du står på den her nu. Jeg har også prøvet at lave en bug før. Du er klar. 3, 2, 1, nu. Jeg sagde, kom. Kom for. Jamen, jeg kigger lige, hvor du løber. Bare. Men det er sjovt at være klovn. Der er en klovn for hver. Ja, så der er ikke kun én klovn. Tror du, hvordan jeg gjorde det? Hey, Alex. Far, nu forstår du, hvordan man gør, far. Er det rigtigt? Ja, jeg vidste det, fordi du fortalte mig det. Det var rigtig godt. Nu ved jeg ikke, hvad skal man så gøre her? Skal man hoppe af på den? Du skal... Nej, vi kommer bare ind, uden at gøre nogen ting. Nå, okay. Jeg venter lige på dig. Kommer hun af? Er det ikke lidt mærkeligt, at den vipper, når vi kommer til sidst? Jo, det er godt. Der er langt ned her. Jeg kan se klovnen stadigvæk. Han står der lidt efter mig. Ah, det kan jeg også. Åh, jeg kommer og tager dig. Du slap væk denne gang. Ja, det gjorde jeg. Men ved du hvad? Klovnen, nu er jeg nemlig helt væk. Og jeg kommer ikke tilbage, fordi jeg er kommet forbi et checkpoint. Og... Yeah. Oh, er der ikke checkpoint igen? Et checkpoint. Åh, nej. Godt lide den. Checkpoint. Okay. Jeg er lidt bange af den her. Den kommer ret hurtigt ned. Er det ikke checkpoint? Men far, kan du godt se det der hus der? Der er kun én vej ned. Vi skal... Hvad for noget? Kan du godt se det der hus? Vi skal igennem en vulkan for at komme hen til det her hus. Ja, det er rigtigt. Okay. Bare hop. Griner klokken. Checkpoint, det var godt. Du godt, den griner. Husk den her vej. Hov, de bliver stukket. Dem her, det skal man passe på. Hvad gør så mig? Ej, jeg blev ramt. Hvad, du skulle gøre, som jeg gjorde. Jeg synes, det er irriterende, hver gang man dør, så bliver man bedt om at købe et eller andet. Og jeg kan købe en spillerstøvsuger. Det er ret mærkeligt. Hvad en billedstusur? En spiller. Player vacuum. Er det den der, hvor man kan have mennesker i, der koster 250? Er det den der? Ja, nemlig. Oh my god, far. Til sidst skal du hoppe. På det sidste skal du hoppe. Jeg kan hoppe på og det nogle sidste. Gange behøver du det. Hvor døde du ikke? Hold op. Du ikke? Det ser farligt ud, det der.
Oj. Kan se, nu kan vi se en portal. Kan se, det er meget svært det her. Er det ikke også lidt uhyggeligt det her? Det er godt, der er checkpoint. Prøv at se. Jeg vender på den side her. Ved du, hvordan jeg gjorde? Ej! Jeg tænkte ellers lige, at jeg gjorde det rigtigt. Jeg venter bare her. Ja, det er den nemmeste. Er de her ikke lidt svære? Er de ikke meget svære, de her? De er ret svære, de her. Den her... Ja. En portal! Jamen kommer der nu meget nemt. Måde at finde ud af det. Hvad laver de her? Hvorfor står du, men... Hvorfor står du bare her med en ballon? Skal du ikke også ud? Det skal du ikke også ud? Jim. Nå. Okay, godt. Skal vi gå igennem det. Portalen? Ja. Hørte du godt, da den sagde Grino? Hørte du godt det? Jeg kan se, at jeg har meget brug gamer til det der. Jeg er den allerøverste på serveren lige nu. Ja, det er det. Måske fordi dit brugernavn startede med 2 R. Hov, faldt du ned? I et hvad? Nå, ach, nej, det ser jeg helt overdagt til. Lad være med at gå ind i Ido. Ja, det tænker jeg, det var en dårlig idé. Man er ikke en brugamer, hvis man går ind i Ido. Okay, jeg bare hopper ud. Vent. Venter du på mig? Okay. Du kommer der. Man er ikke en brugamer, hvis man rammer Ido. Jeg ramte ikke lige lort. Jeg er en brug gamer. Du er også en brug gamer. Tak, det var godt. Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg er en brug gamer. Nej, jeg er ikke en brug gamer. Jo, fordi du er en brug gamer, fordi at det lort er det sværeste, ved jeg. Nej, det duer ikke det her. Jeg skal finde ud af, hvad gør jeg, hvis jeg ikke lige rammer? Husk. Ja, okay, der rammer jeg slet ikke. Jamen, du skal... Hvad skal jeg, siger du? Du skal bare være forsigtig på dem. Ja. Du skal bare stå helt stille, og så hop. Jamen det er nemmere sagt end godt. Se, nu gør det du. Da. Se, du gjorde det rigtigt. Skal jeg bare hoppe ned? Jeg sagde det rigtigt. Ja, der er portal mere. Og nu bliver vi virkelig hurtigt. Nå, det er ikke en portal. Man løber bare vildt hurtigt. Okay. Jeg sagde også. Nå, jamen lad os prøve. Bare kom. Nej, okay. Det jeg løb ind i. Det må man løbe hurtigt, hvis man løber ind i noget. Jeg ved ikke helt, hvad det var, jeg løb ind i. Og måske fordi, at man ikke kan... Hallo. Jeg venter på dig på den anden side. Jeg venter på den portal, hvor man skal hoppe højt op. Den portal venter jeg på dig. Det var det. Tror du, at træet faldt ned? Hvad siger du? Den her blå ild vil gøre, at du hopper højere. Ja, okay. Det lyder. Ja, det sagde jeg også. Okay. Wee! Det er ikke ligesom som skøjter. Nej, det er fall damage. Jeg er bare kommet igen. Meget godt. Så skal du bare stå på hele vandkanten her. Nej! Køb en alien! Hold da. Hvad skal jeg bruge en alien til? Ja, far, hvad skal jeg bruge en alien til? Det ved jeg heller ikke. Oj. Wow, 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 wow. Jeg kan ikke huske, hvordan man kom her. Det gjorde det. Jeg troede simpelthen, jeg var der ikke for det. Hvordan kommer jeg så derop? Nå, man skal komme derover, eller hvad? Ja. Og så skal vi hoppe på den sidste. Og så kan man komme. Og nu skal vi bare lige den her.
I højre... Oh, fandt du ned? Nej! Jeg fandt ned på en brick! Nej, nej! Hvor skal jeg hen nu? Kan du vente på mig? Ja, det kan jeg godt. Kan du egentlig vente på mig? Kan du måske hjælpe mig med at finde ud af, hvor jeg skal hen nu? Fordi... Ja, det kan jeg godt. Ja, jeg vil gerne hjælpe dig, imens vi kan godt lige snakke lidt. Kom lige op, så jeg kan se over kanten, men jeg kan ikke helt komme derop. Kommer du? Åh, jeg var så tæt på at falde ned i lavaen. Okay, hvor skal vi? Det er det sidste hop. Hov, ja. Du kommet hoppet bare op. Hvorfor kan jeg ikke hoppe derop? Du skal bare lige... Okay, bare gå stå lige her, og så hoppe op, og så... Kan du godt, hvad jeg gjorde? Okay, nå, det er fordi, jeg gik fremad. Det skal man jo. Og prøv at se her, nu kommer der endnu en speedportal. Fordi at nu skal vi... Nu skal vi ind i vulkanen. Skal vi ind i vulkanen? Ja, vi skal ind i vulkanen. Er du sikker på, den gode idé? Ja, det er der ind, hvor vi skal. Nej, okay, jeg glemte at hoppe. Det er der, vi skal. Er det her ikke svært? Nej! Jeg vidste du ikke den. Oh my god. Nu, jeg kom igennem vulkanen. Du ser, at det er derhen, hvor vi skal. Ja, er du kommet igennem vulkanen? Og der er du! Det er nu. Det er godt. Jeg prøver at se det her. Hvad siger han nu? Phew, det var... Vi er stadigvæk fanget. Okay, hvad skal vi nu? Ja. Skal vi... Vi skal bare i munden. Ja, det bliver lidt ufuldigt. Bare prøv at se her. Prøv. Okay. Det bliver lidt... Man skal ikke... bare lige sådan, hvis du tænker... men man skal... Jeg rørte den ikke. Nej, jeg kom til at hoppe to gange. Jeg tænkte lige, at jeg styr på det her, fordi det var rigtig smart at se det opfra. Hvorfor at se opfra? Hvorfor er det virkelig smart? Fordi så kan man nemmere se, hvor tæt man er på. Eller det ved jeg, jeg kan i hvert fald nemmere se, hvor tæt jeg er på. Det. Så er det kun mig, der mangler. Ja. Jeg synes, det er svært. Far bare gør, hvad jeg gjorde. Jamen, jeg forsøger ikke. Gør du, hvad jeg gjorde? Nej, jeg så ikke, det der. Du kommer herhen! Ja, okay, så er der... Du er der også. Okay, så skal man forbi de her... Det er bjørnetraps, det her. Ja, det... De ser ikke rare ud. Oh. Skal man midt imellem? Ja. Nej! Man skal så åbenbart hoppe. Det har jeg ikke lige tænkt på. Nej, jeg venter der over på den anden. Det så ellers ud som om... Nej, wow, jeg gik okay, allerede ind. Man skal godt nok ikke særlig tæt på, før man bliver fanget. Og far, det her er det sidste sted. Er det det? Jeg kan se resten, du er så langt væk, faktisk. Okay, det her, hvordan hjælper jeg? Og... Skal jeg sige, hvad der er ovenover, når du kommer herhen? Ja, til der, hvor vi var i starten, altså. Okay, hvad sker der så her? Og lad mig gætte, de der ting, der de går i stykker, når man hopper på dem. Er det rigtigt? Ja, prøv at se her. Okay, de går ikke i stykker. Nej. Og jeg døde, fordi jeg kunne ikke se den før. Jeg gør det. Jups. Ja, det man ikke skal gøre. Nu finder jeg ud af, at det går lige lidt tid. Wow. Yay. Åh,
rører den ikke. Du gør det ikke noget. Ej. Jeg rører den ikke. Far, venter du på mig? Ja, jeg venter på dig hen ved døren her. Jeg skal se, om du klarer dig her. Det er sådan noget... Ikke bare kan man falde igennem de her firkanter, men man kan også blive ramt af dem, der svinger rundt. Når du løber bare, jeg har hoppet hele tiden. Det ved jeg ikke, om det var nødvendigt. Så, nå, skal du igen. Far, ja. Og det her det sidste. Ser det her ikke svært ud? Det synes jeg faktisk godt, jeg kan huske. Jeg tror faktisk, jeg blev ret sur på det, da vi spillede sidst. Fordi man kan ikke... Ja, men far, vi kan godt spille lidt mere af et andet spil. Vil du godt forklare det? Ja, det er ret svært. Prøv at se min rutsjebane. Det er en rutsjebane her, far. Det hjælper ikke på den her måde. Men det her ikke en kort video, far? Okay, hvad i alverden? Jeg er inde i et eller andet... Sådan. Er vi færdige? Hvor er du henne? Jeg er inde i sådan et andet tag. Oj. Nå, du skal ned. Nej, du skal ned. Jeg startede forfra. Jeg kan ikke komme videre her. Jeg kom du skal af. Ned for taget. Ja, jeg kom ned for taget, men på en forkert side. Farvel. Og du er færdig med spillet nu? Far, det larmer lidt for meget, det her. Ja. Yeah. Nå, ved I hvad? Jeg tror bare, vi siger tak for nu. Jeg kan se klonen stadigvæk. Eller skal vi lige... Jeg skal lige tage og skynde mig og prøve at komme igennem igen. Så far, jeg klipper lige, jeg klipper lige, og så kommer jeg tilbage. Nå, jeg kan altså ikke komme ind der. Og jeg kan heller ikke komme over på den anden side, der hvor jeg skal over. Så det var vist det for den her gang. Så hvis I vil se, hvordan det ender, så må I prøve at spille det her selv. Og det hedder Terror at the Carnival, tror jeg nok. Eller vi søgte på Escape the Carnival, da vi skulle finde spillet. Det virker også. Men i hvert fald, det var hyggeligt, at I så med. Og vi håber at se jer igen en anden gang. Yeah. Ha' det godt. Hej. Whoa. Okay. Der er altid nogen, der står og går rundt der, hvor jeg nattevagt. Helt ærligt.